så følg den, og følg ikke lysterne af dem, som ikke har nogen viden. Når den muslimske kvinde forlader sit hjem, ifører den islamiske påklædning, gør hun det som en tilbedelse til Allah subhanahu wa ta'ala, og som en underkastelse af Allah subhanahu wa ta'alas ordre. وَلْيَدْرِبْنَا بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُوبِهِنَّ. Og lad dem trække deres khimar over deres hals, deres bryståbning. Og han subhanahu wa ta'alas ordre, يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ قُلْ لِأَزْوَاجِكَ وَبَنَاتِكَ وَنِسَاءَ الْمُؤْمِنِينَ يُذْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَبِيبِهِنَّ. O profet, sig til dine koner, dine døtre og dine troendes kvinder, at de skal trække deres jilbab over hele deres krop. Det her er grunden til, at den muslimske kvinde klæder sig, som hun gør. Der er en helt ny generation af muslimske kvinder i Vesten og i den islamiske verden, som gør deres bedste for at bevare deres ærværdige islamiske identitet. De holder fast på trods af den intensive kampagne, man fører imod dem. De holder fast i det ræb, som Allah subhanahu wa ta'ala har forsynet dem med. وَاتَّصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. Og hold alle sammen fast i det ræb, som Allah subhanahu wa ta'ala har givet jer. Quran. Muslimen, mand, kvinde, skal holde fast. Ikke frygte nogens bebrejdelse. Ikke frygte andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Skønhed ligger i at efterleve Allah subhanahu wa ta'alas ahkam. Allah subhanahu wa ta'ala siger, إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَهُمْ يَحْسَنُونَ. Sandelig dem, der siger, vores Herre Allah, derefter står de fast, de vil hverken frygte eller blive bedrøvet. Alhamdulillah, Rabbil Alameen.